Paul, det med jul, det forstår jeg ikke helt. Hvad er det for noget? Og det er noget med gaver, og folk drikker sig fulde og kleine og sådan. Det er skide godt. Det tror jeg kan ikke huske det selv, men det jeg har jeg læst om en gang i et eventyr, tror jeg, det var. Ja. Nå, vi har jo penge nok, men hvad med de fattige? De finder ud af noget. Det er jo ikke så dyrt at holde jul. Er det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kigger lige på min lille nye lommeregner, jeg har fået her. Så laver jeg lige en udregning. Nå, det er jo det koster. 52.740 kroner. Det er jo ingenting, Paul. Nej, glædelig jul. Glædelig jul, Fritz.